Hej YouTube. Hej Rockvin. Fucking møder ham der komiker Rockvin der, ikke? Det er helt i orden at være misundelig Rockvin. I dag har jeg haft besøg af Rockvin. Jeg har brug for et tema, Rockvin. Altså Rockvin, det der, det giver overhovedet ingen mening, det du siger. Rockvin, altså no disrespect, no hate, men who the fuck is you? Komikeren Rockvin. Hej YouTube, nu vender jeg lige tilbage med en lynhurtig video for lige at fortælle om en lynhurtig konkurrence over på min lynhurtige Instagram. Du kan lynhurtigt lige springe over og deltage. Man kan vinde, nu kommer der b-roll, magi, altså, du kan vinde dette smukke armbånd eller et vedhæng med et aftryk af egen valg. Du kan vælge det, som jeg har fået, eller noget andet. Så kan du deltage i konkurrencen nu på Instagram. Skynd dig, før din nabo ser opslaget og vind og vinder. Ja, fuck det. Men inde på Instagram, så kan du lynhurtigt finde den der. Hvis du gerne vil se, hvordan det også lige ser ud på, så kan du se mere b-roll magi lige her. Altså, prøv at se en Flottenheimer, som er en flot fyr med et flot armbånd. Hvis jeg skal blive alvorlig i kort øjeblik, så har jeg fået det her armbånd af den skønne Remarkable. Link i beskrivelsen til hendes Instagram. Og jeg har simpelthen fået det med et fodaftryk fra min afdøde datter og fra min søn. Jeg har længe lovet hele det her med at skulle fortælle, hvad der skete med min datter. Det kommer. Vi skulle bare lige selv fordøje det hele. Det er dog ikke rigtig sket, men jeg føler mig mere sådan i afklaret til ligesom at kunne tale om det. Så det er i vente. Jeg kan stadig ikke love noget om hvornår, fordi jeg er dårlig til sådan noget. Men jeg sidder og arbejder på den. Derfor så betyder det jo rigtig meget for mig ligesom at have min afdøde datters fodaftryk og min søns lige ved siden af hinanden, altid tæt på mig. Det er derfor jeg valgte det. Og så synes jeg det er pisse fedt. Og hvad klokken er? Den er fod i fod. Men en lang historie kort. Du kan også vinde stil og guld for gyldt sølv inde på min Instagram. Der er der opslag med det her. Min kæreste har også taget nogle lækre billeder. Hvis du tænker, hvordan må det så ud? Det så sådan her ud, fordi jeg er ikke særlig meget model eller fotogen eller noget som helst. Er det sådan, du sidder, når du drikker øl? Ja. Du skulle da ikke guidet, hvordan jeg drikker. Du sagde lige, at det var forkert, da jeg drikker. Det er der problemet med munden. Nej, hvorfor skal det være sådan noget med undermunden? Har du underbid eller hvad? Det er sådan, ja. Det er sådan, jeg drikker. Er du bedre? Nej, det ser meget mærkeligt ud med din mund. Ja, det er det ikke. Så det er derfor, jeg ikke gør sådan noget så tit. Men billederne blev rigtig gode, og hvis du godt kunne tænke dig at se det, så går du da bare lige over på Instagram. Du må også gerne følge mig, fordi jeg har ikke særlig mange følgere derovre. Ikke at jeg har mange følgere her, jeg ved ikke hvad I laver, I går og piller røvhul, siden I ikke gider at følge mig her, men det er jo bare sådan det er. Jeg er ikke betuttet over det. Kommer min søn hoppende. Nu er jeg ude i kolonihaven. Kan du ikke lige lade være med at sparke til stolen? Og jeg ved godt, det er nederen at komme tilbage, bare lige kort med en konkurrence og ikke engang en 5-minutters video, måske. Men tænk over det fra mit synspunkt. Ja. En konkurrence, jeg gerne lige vil have dig med i, så kom lige over på Instagram. Prøv at tænke på det fra den vinkel. Far, jeg tænkte på. Kom fuldstændig fra, hvad jeg vil sige. Men ja. Jeg kom dobbelt fra, jeg kom trippelt fra, hvad jeg vil sige. Og så. Når jeg er forresten, så vil jeg da lige give et løfte, jeg måske ikke kan holde. Men jeg vil forsøge at prøve at være meget mere aktiv på YouTube. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder sådan her hele tiden. Men hvis jeg er mere aktiv på YouTube, så kan det nemlig også være, at det går bedre på YouTube, måske. Og ikke kun streams, men også andet. Vil du prøve at vaske det? Øjeblik. Skriv lige en kommentar ned i kommentarfeltet, så min YouTube-kanal ikke dør fuldstændig, som den er. Altså, den er så død, at Johnny Gade siger det her. Rockvi. Okay, vi starter der ned i det lave lag her, Rockvi. Altså, no disrespect, no hate, men who the fuck is you? Så lad os lige få det. Lad os lige få noget. Lad os lige få noget aktivitet her på, hva? Også fra min side. Fra alle side. Også på Instagram, måske. Og konkurrence.
grunden til, at jeg gør det her også. Aftalen var faktisk bare et enkelt Instagram-opslag, men hun har kun Instagram, og jeg har ikke så mange følgere der, så jeg vil prøve at hive så mange af mine følgere over og deltage i konkurrencen som muligt. Fordi hun er en lille enkeltmandsvirksomhed. Hun sidder og laver alle smykkerne i egen hænder, og det kræver tid og kunder og konkurrencer. Det var derfor, jeg gjorde det, og nu er det derfor, jeg smutter, fordi jeg har en familie, der hele tiden forstyrrer, fordi de gerne vil også have noget fartid. Far, siger de. Daddy life. Callback til min sang. Remember? Jeg går med sokker i sandalerne, har bæltetaske på. Jeg skabte liv med genitalerne, og nu er norsen blå. Tror du, jeg flexer kapitalerne, så må du lige forstå, at en real boss daddy laver afdrag bittesmå. Kan du huske den? Den, der var lige ved at vinde det der Nordic... Ja, øjeblik, skat. Tak for i dag. Og konkurrence.